Ja, ja, ja. Vi kender alle sammen den irritation, der er ved almindelig fugning af vores stenbelægning. Det tager ikke lang tid, så er ukrudt og andet fuldstændig ødelagt stenene. Men det er slut nu, hvis du bruger ReciBlock. For nu skal du se. ReciBlock, det er en forsejling, en stabilisering og en beskyttelse af belægningstenene. På det her område vil der de næste 15 år ikke komme noget ukrudt. Og lyder det for godt til at være sandt, så se her. Det er nemlig meget enkelt. Først fordeles det fine fugesand over de rensede sten og fuger med en skraber. Derefter fejres belægningen fri for overskydende fugesand, inden regiblok påføres. Regiblok limer og forsejler derefter fugesandet fast til belægningsstenen, så vand forhindres i at sive ned i fuger og sten og på den måde underminerer underlaget. Og med hensyn til ukrudt, så er der ingen grobund. Regiblok, der er uden opløsningsmidler, danner efter 24 timer en wet look og beskyttende overflade, så alger og andre urenheder i over 10 år får vanskelig ved at angribe belægningen. Og så holdes belægningen ren, med en ganske almindelig fejekost. Det hele er så let, så selv svigermor kan gøre det. Så god arbejdsløst, svigermor.